din idiot! Hvad er det? Den fucking lort, kom nu! Okay, det vi skal gøre, ikke, Gordon, det er, at vi skal hen og stjæle hende der Benucci'en der, fordi vi skal bruge hende til at gøre det vildeste i hele verden til det vildeste kub, ikke? Okay, så siger det. Hey, Lusopper, nu er vi i gang, vi popper op og sådan down og stig ind, det er yang, det er liv, det er kort, men natten er lang. Kom!